Hej, jeg hedder Kvale, og jeg er blevet sendt til at præsentere Jettes strømpebukser. Super elastiske, elegantiske kvalitets strømpebukser med perfekt pasform og alligevel til en fornuftig pris. Så vælg Jettes strømpebukser. Vælg Jette. De vil blive lige så begejstrede som de af vores kunder, der har købt Jette uafbrudt i de sidste 16 år. Jette strømpebukser for livet.